At booste en stofble betyder at tilføre bleen ekstra indlæg, altså mere stof, sådan at den suger bedre, og barnet dermed kan have bleen på i længere tid, inden at den tisser igennem. Det her, det er en Wika Booster, og den består af 3 lag hampstof. Det er lavet af bomuld og hampfibre. Det suger rigtig godt og er et rigtig fint indlæg at putte ekstra ind i bleen, fordi det ikke er særlig stort, men suger godt. Så vil jeg vise, det her er Wikas One Size indlæg, som bruges i Wika Easy Covers. Og det er åbent her i midten, fordi at det forkorter tørretiden, så man hænger det op til sådan her, så luften kan strømme igennem, så tørrer indlægget kortere. Og det smarte er, at det er også herinde, man kan lægge sin booster. Så man kan gøre det på forskellige måder. Det her, det kan være, at jeg lige skal knappe den ind i et easy cover her, så kan I bedre se. Her ligger One Size indlægget inde i et easy cover. Og når du så skal booste, så kan du tage indlægget og lægge herind imellem lagene. Prøv at se, om jeg kan gøre det her. Sådan der. Så ligger indlægget herinde imellem og giver altså ekstra absorbering til bleen. Og på den her måde, så ligger det fladt. Det fylder lige meget hen over hele indlægget. Men hvis du har en dreng, så tisser de som regel mest foran i bleen. Så kan du gøre det, at du folder indlægget i dobbelt, og så putter du det ud foran. Sådan her. Så er der ekstra lag foran, og ikke så mange lag bagved. Fordelen ved det er også, at hvis barnet ligger på ryggen, så fylder de ekstra lag altså ikke bagpå, så barnet kommer til at ligge opad med numsen, men de fylder foran. Og det er også der, hvor der bliver tisset mest. Hos piger bliver der tisset mest i midten, så der kan man godt vælge at rykke den her lidt længere ned ind i midten, uden at det påvirker, hvor meget bleen fylder bagpå. Så det er altså sådan, man booster en stofble.